God aften og velkommen. God søndag aften. Skal vi lige lave en sidste opdatering? Jeg er altså ikke, jeg er YouTuber. Jeg er en gammel førtidspensioneret YouTuber. Jeg er ikke filmanmelder eller sådan en film- og tv-anmelder. Jeg sidder bare og ser Netflix, fordi jeg sidder og glover i min lejlighed flere år, mens jeg går og afdrager mit gæld nu. Så det er ikke for at lave sådan en dybdegående analyse og anmeldelse af de ting, så jeg bruger det som underholdning. Men der er lige, der er et par minutter tilbage i den her serie her. Det er ham, den onde mand med den der væmmelige skyg. Og yes. Jeg synes, den er værd at se. Det er sådan en fantasy serie. Den er flot lavet, som mange andre serier på Netflix. Det er sådan en professionel produktion med rigtige skuespillere. Det er flot lavet og flot video og lyd og musik og sådan alt muligt. Den har alting. Jeg tror simpelthen, der kommer en sæson 2, tror jeg. Det kan man søge på, hvem der laver, men det virker sådan en, der godt kunne fortsætte. Men jeg tror bare, jeg vil, fordi jeg står ved at lave mad, aftensmad også. Og jeg har noget i ovnen derude, 160 grader her. Så jeg skal lige lave en video, og lige sætter ris over. Jeg kunne ikke både varme ris op på 160 grader, så. Jeg tror bare, vi putter skiven bare på her. Jeg vil ikke sådan afsløre, men det er ikke sådan en film, hvor der er sådan en morder, man skal finde ud af. Men jeg vil ikke sådan afsløre, hvad der er sket. Nu. Fordi jeg ikke engang husker, hvad der er sket dog nok. Vi skriver bare en sæson. Skorstreg 8 dele. Vi skriver bare det, fordi så kan jeg simpelthen huske, enten der kommer nogle flere dele, eller der kommer en ny sæson. Den anden der var en miniserie, men jeg har jo set masser og ser også på HBO. Jeg havde sådan sædler, også nogle gamle sædler med Mads, hvor langt de har nået ved de serier og sådan noget. Så. Men nu har jeg set to, så jeg finder bare en anden serie bagefter, men jeg skal ind og... Jeg skal begynde at lave, jeg skal sætte noget ris og sovs over, jeg er ved at spise nu. Men jeg synes bestemt, den er værd at se.